Men så har jeg spekuleret lidt på, nu er jeg til at tage papiret her. Jeg har spekuleret lidt på, hvad det er, mænd falder for. Fordi jeg kom på et tidspunkt til at se i Ekstrabladet, de næst sidste sider, hvor der er sådan nogle stillinger. Nej, det hedder ikke stillinger, men det er kontaktannoncer. Det ved jeg godt. Jeg havde et eller andet med stillinger. Men det er ikke, det er nogle andre stillinger. Så kiggede jeg på de der annoncer. Det hedder sgu ikke kontaktannoncer. Hedder det det? Nå, men de der frække annoncer. Og så stod der for eksempel, og det der undrer mig, hvad I falder for. Absolut Amanda. Jeg kunne ikke forstå, hvorfor der stod absolut Amanda, men så sagde Camilla til mig, hvorfor forstår du det? Og så sagde hun, det er fordi, de gerne vil først i annoncerne A, så det skal være sådan noget med A, for hvis det nu var Åse, så må hun komme sidst. Så absolut Amanda, totalt debuterende. Hvor mange gange kan man være debuterende? Mulat Babe. Det læste jeg som Mulat Abe. Det synes jeg. Vipsetalje og med EE-skåle og fyldige suttelæber. Vandmelonnumse og vandmelonnumse. Og jeg får sådan en association til en tegnefilmfigur, altså Avatar eller sådan noget. Men så tænker jeg, altså hvis de kan, så kan jeg vel også. Så jeg rykkede så også en annonce ind, ikke? Min annonce var så absolut aldrende kvinde med appelsinhud, overknuder, der passer til hårets farve her, vidunderlige deller, enorm brystkasse, løse tænder, tilbyder helt almindelig missionærstilling og orgasme med eko. Husk støvkost. Kom der noget svar? Ja. For en eller anden lidt mærkelig udseende mand, og så havde nogle lyserøde roser i hånden.